Henrik. Lyttere, seere, velkommen til jer alle sammen her tirsdag den 2. juni. Det er vedrørende status omkring corona. Har vi indkaldt til pressemøde. Og vi undskylder, at vi ellers har meldt ud, at vi vil holde den i fredags, men det bliver ikke til noget. Men jeg kan sige, at vi har haft flere søndage, hvor vi ikke har haft nogen smitte i Grønland, men vi har fået 2 nye nu. Og der var et enigt partiformands pressemøde, hvor vi skal genåbne igen her i landet, og det skal vi også forvente, at der vil komme flere smitte til, når vi gør det. Derfor er det meget vigtigt, at vi følger alle indstillingerne om, hvordan vi skal gebærde os. Også når ved ankomst til landet har vi også nogle retningslinjer, der ikke er til at misforstå, som skal følges til punkt og prikke. Og hvis vi gør det, kan det jo redde liv. Ved indrejse, så har man også følge retningslinjer om at følge test og karantæne. Alle skal testes forinden afrejse, og I skal gå direkte i hjemmekarantæne ved ankomst til Grønland. På den 5. dag i hjemmekarantæne skal I retestes. Hvis denne test er negativ, ophører karantænen. Hvis den er positiv, vil I blive kontaktet af landslægeembedet. Det vil sige, fra den 15. juni skal alle indrejsende også udfylde en sumut-blanket, som vil være tilgængelig fra i morgen. Og så vil Henrik uddybe den aktuelle situation. Værsgo, Henrik. Rønner. Men det er selvfølgelig lidt for tidligt at sige nu. Og derfor følger vi situationen tæt, både i Aasiaat og i Ilulissat. Noget andet, vi har været opmærksom på i forbindelse med specielt den ene sag, det er, at der har været store udfordringer med, at reglerne omkring karantæne rent faktisk fungerede. Og det er helt afgørende, at disse regler bliver overholdt, hvis vi skal forhindre en epidemi i Grønland. Det gælder ikke kun for dem, som kommer hertil, at de rent faktisk skal leve op til de forventninger, vi har. Men det er også afgørende, at alle andre ude i samfundet er opmærksomme på, hvis der er nogle af de rejsende, som vil holde møder med dem, eller på anden vis ikke
overholder de krav, som der er. At man også afstår fra den slags ting og siger, at det må vente til, at du er erklæret smittefri efter retestningen på 5. dagen. Det er helt afgørende, at der netop bliver sikret, at der bliver holdt afstand. Og som jeg også har læst om i pressen, så er der nu dukket et begreb op, der hedder superspredere. Nemlig, at der formentlig er nogle få smittede, som udgør en særlig risiko og smitter rigtig mange. Og den eneste måde, vi kan forhindre det på, det er, at der bliver holdt afstand under transporten hertil i Kangerlussuaq, når man kommer dertil, men også overalt i samfundet. Fordi vi kan pludselig være i en situation, at det er vedkommende, der står ved siden af en, som faktisk er smittebærer. Men som Kim også nævner, så er det nu gældende for alle, at karantænen ophører, når man har en negativ test efter reundersøgelsen her i Grønland. Et andet forhold, vi er meget opmærksom på, når man skal forhindre smittespredning, det er at undgå at afholde forsamlinger, også selvom de ikke nødvendigvis er så store. I øjeblikket har vi en anbefaling om, at der ikke er forsamlinger på større end 100 mennesker. Men hvis de 100 mennesker kommer fra alle dele af Grønland, og der er en supersmittespreder blandt dem, så kan vi stå i en situation, hvor vi pludselig ser smittespredning mange steder i Grønland samtidig. Så det handler også om, at alle virkelig overvejer, hvad det er for arrangementer, man har, hvor mange man samler, og i høj grad gør overvejelsen, hvis det er nogen, som kommer fra mange forskellige steder i landet, og skal tilbage til de steder kort tid efter. Men hvis man bruger den sunde fornuft, så er vi stadigvæk helt overbevist om, at vi ved at teste rigtig mange, vil være meget tæt opfølgende på alle cases, og følger de generelle anbefalinger, så slipper Grønland godt fra det her. Tak. Tak til Henrik. Og jeg skal bare gentage, at ved ankomst til landet, og inden man rejser fra Danmark, så bliver alle testet. Så skal alle være testet, og der skal være udfyldt en sumut-blanket, skal udfyldes, og når man kommer til landet, så skal man hjem direkte og være i karantæne. Og ved den 5. dag, så skal man retestes. Og hvis man får en besked fra landslægeembedet, at testen var negativ, så kan man komme ud igen. Men på den anden side, hvis den er positiv, så vil vi også få besked fra landslægeembedet om, hvad I skal gøre. Og landslægen har uddybet, at man kun må være 100 samlet, og især helligdagene og konfirmationsdage og
bryllup, og det kommer vi i flæng for tiden, og hvor vi tager til andre byer for at deltage til højtideligheden. Så derfor er det meget vigtigt, at vi skal holde alle retningslinjerne, sådan at vi holder afstand. Og landslægen sagde også, at hvis der er en superspreder iblandt os, så vil vi risikere en større smitte. Det må vi undgå. Ved genåbningsplanen har vi allerede udmeldt til pressen om, at det sker den 15. juni. Derfor skal vi være påpasselige og følge alle retningslinjerne. Det kan vi vil i hvert fald opfordre til. Så har vi tiden til, at journalisterne kan stille spørgsmål. Jensine, tak. Henrik, jeg vil gerne spørge dig. Du sagde, at det kan være udfordrende, at de nyankomne til, at de skal følge den vedkommende, der kom for at arbejde i Ilulissat. Skal det så forstås sådan, at han er gået direkte i arbejde uden at være i hjemmekarantæne, eller hvad? Nu vil vi ikke begynde at gå ind i enkeltsager, men helt generelt kan man sige, at der er nogen, der har fået tilladelse til at påbegynde arbejde umiddelbart. Men det forudsætter, at de arbejder på en måde, så de ikke udsætter andre for smitterisiko. Og det vil sige, at nyankomne til landet må under ingen omstændigheder begynde at holde møder med nogen, eller på andre måder komme hos offentlige myndigheder, indtil de er retestet og er fundet negative. Jensine, hvad er det så, der er udfordrende? Hvem har haft besvær med at følge retningslinjerne, siden I har nogle? Det har været offentligt kendt i medierne, at der pludselig var mange møder i Ilulissat, som der blev stillet spørgsmål ved. Og det er kommet af selvfølgelig, at der har været nogle forhold omkring det, hvor reglerne ikke er blevet fulgt fuldstændig som de skal. Jeg tænker på, vi er ved at genåbne rejsende indtil, og hvad med fodbold, der skal spilles i august måned, og der plejer også at være flere kampe, der skal udføres i juni. Og inden KM skal der jo også spille semifinale, og selvom det bliver udført udendørs, men når man tænker på, at der er en begrænsning på 100 personer samlet, kan det så udføres, at man kan udføre sådan en GM eller hvad? Skal man have bestemte retningslinjer for at kunne gøre det? For eksempel tilskuere, skal der sættes en begrænsning på dem, eller? Lige før omtalte jeg, at lige nu anbefaler vi alle arrangører at tænke sig meget grundigt om det er hensigtsmæssigt, de projekter, de har gang i. Men der er også nogle overvejelser, som vi vil fremlægge for Naalakkersuisut omkring, hvorvidt der bør være mere detaljerede retningslinjer for afholdelse af større arrangementer. Men det er ikke noget dertil, at det er blevet forelagt politisk på nuværende tidspunkt. Ja, jeg vil supplere det og sige, lige siden corona startede her i landet, så har vi haft vurderinger fra den ene dag til den anden, fra time til time, og det er vi fortsat med. Og når vi har genåbnet fra den 15. juni, hvor
600 personer, de kan komme her til landet, så skal man også der forvente, at vi kan få smitte igen. Og ligesom Henrik snakker om, at der kan være en super smitte iblandt os. For eksempel fodboldspillerne kom fra Badmjød, og dem, der ankommer hertil fra nordfra. Hvis vi skal tænke på, så vil det hurtigt ske sådan nogle situationer. Det er det, vi skal være påpasselige med. Og derfor afventer vi selvfølgelig også den indstilling, de kan komme med til os som farfolk til politikere. Og alle lederne skal også kunne komme med en vurdering efter de oplysninger, der kommer med fra fagfolkene. Når vi tænker på og Ilulissat og Aasiaat har en smitte. Kan I fortælle os om, hvordan de har det? Og om de eventuelt har haft mulighed for at smitte andre, eller hvad? Ja, som jeg sagde indledningsvis, så har de det godt. Vi har ikke nogen med alvorlig sygdom, og vi har nøje fulgt op på dem omkring dem, og vi har ikke noget, der på nuværende tidspunkt tyder på, at der er smittespredning. Vi er tilfredse med den måde, systemet har fungeret på, og det ser vi meget roligt på. Kort sagt, Henrik, kan du forklare, når I støder på en, der har fået positivt, har I så kontakt med vedkommende hver dag eller en enkelt gang om ugen? Hvordan kontakter man vedkommende? Det er som udgangspunkt sundhedsvæsenet, der har kontakt til dem, som er blevet smittet. Men det er noget, vi aftaler gang for gang, afhængig af, hvad det er for en person, det drejer sig om. Det gør vi i princippet hver dag, men hvis det er nogen, der er helt uden symptomer, har vi ikke nødvendigvis gjort det hver dag. Så har vi aftalt konkret med de enkelte, hvornår vi kontakter dem næste gang. Tak. Jensine. Den vil jeg gerne have, at du uddyber af. Du sagde, afhængig af, hvordan personen er, og kan du uddybe det lidt mere, hvilke personer man beslutter sig for at have kontakt med, hvor tit kontakten skal være? Ja, der under den første bølge i marts måned, der havde vi nogen, der blev testet positiv, og som aldrig fik symptomer. Og de var sammen med nogen, vi havde tæt kontakt til. Så var der ikke nogen grund til, at vi ringede til dem hver dag. Det lod vi så være med. Så vi har kigget på, om folk har været syge. Hvis de er syge, får de dagligt opkald. Hvis de er symptomfri, så kan vi godt springe en dag over. Indtil nu siger vi hele tiden, at det er lykkedes med alle de anbefalinger, som det offentlige har påbudt. Men hvis vi skal se på alt det, der kommer ind, for eksempel forretninger, hvor de står meget tæt sammen, holder I øje med, hvor der er offentligt tilgængelige, om det i det hele taget overholder de retningslinjer, I har påbudt? Henrik? Ja, dels kigger vi jo selv, men vi hører også meget ude fra kysten om det. Og vi har også hørt, at der er udfordringer med det rundt omkring. Og det er jo blandt andet grund til,
grunden til, at vi her nu gentager, hvor vigtigt det er, at vi sammen skal forhindre smittespredning i Grønland. Og det afgørende er at holde afstand. Men når man alligevel ikke gør det. Jamen, vi er overbevist om, at det er den rigtige måde, at vi bliver ved med at sige det. Og det er klart, at som tiden går, så vil alting langsomt blive glemt. Det er lang tid siden, vi stod her første gang. Det var i marts måned. Og det er derfor, vi nu benytter lejligheden til igen at sige det. Jamen, vi vil det her. Vi vil undgå en epidemi i Grønland, og ikke komme til at ligne de steder, hvor det er gået rigtig galt. Og derfor bliver vi ved med at gentage det, og så er vi også sikre på, at det vil langt hovedparten af befolkningen også rette sig efter. Fordi jeg tror, at alle er enige om, at vi vil gå meget langt for at undgå en epidemi i Grønland. Jeg skal lige supplere til det. Den 17. marts blev en smitte konstateret her i landet, og dengang blev vi meget forskrækket alle sammen, og myndighedernes henstillinger blev fuldt til nøje, og der gik et stykke tid. Vi lukkede for alkohol og strammede op på retningslinjerne med hensyn til, hvor mange folk der kan samles. Og så gik tiden igen, og det gik hele i orden igen. Så åbnede man for alkohol igen her i Nuuk, således at børnehaver og skoler blev åbnet igen. Men derudover bliver vi med at sige, også i dag, at man skal følge nøje efter de retningslinjer, som det offentlige har påbudt. Og det sker jo også, at der er nogen, der glemmer, at man skal holde afstand. Og alligevel bliver vi politikere ved med at sige, hvor vigtigt det er for, at hvis vi skal undgå smitten, så skal vi følge retningslinjerne nøje. Især efter 15. juni, hvor der vil komme ud fra landet. Det er virkelig vigtigt, at WHO's indstillinger med, at vi skal holde afstand, hvis vi skal være fri for smitte. Så derfor kan vi kun gentage, hvor vigtigt det er og afhænge af for os, at også når vi handler eller andre steder, at vi skal holde afstand og respektere de henstillinger, der er påbudt. Jensina? Ja. Du sagde, at det kan måske ske nogle opstramninger, således at naalakkersuisut vil se nye vurderinger med hensyn til deres henstillinger. Kan du sige noget om, hvad de eventuelt kan være, den opstramninger? Men vi prøver hele tiden at følge med i, hvad der kommer af nye videnskabelige undersøgelser ude fra verden omkring os. Og de erfaringer prøver vi at bringe med her og lægge over på Kim Kielsens spor. Og noget af det, vi jo blandt andet er opmærksom på, det er, at forsamlinger, som bagefter spredes, ja, det er en af de steder, hvor man har erfaring for ude i den store verden, at det kan udgøre et problem. Så det er bare et af eksemplerne på, at vi er meget opmærksom på, hvad andres erfaring er. Vi behøver ikke at gøre erfaringerne her. Vi prøver bare at bruge dem, der er. Og afstand, hygiejne og forsamlinger er noget af det, der står meget højt, når man skal gå ind og se på, hvad ved vi om smittespredning med den her virus på nuværende tidspunkt. Vores familiemedlemmer, vi tager ud til dem for at være med til deres konfirmation eller bryllup eller andet.
og vi holder familie kom sammen, hvor vi kommer fra forskellige byer. Disse forskellige ting, det må vi også vurdere personligt. Hvad skal vi gøre, og hvis vi følger nøje med på retningslinjer, det skal vi have i rygmarven, således hvis vil vi undgå at blive smittet af det. Og det kan vi så have som oplysning til andre om, at hvis de gør sådan som i fællesskab, så vil de afhjælpe smitten her i landet. Så derfor skal vi være meget påpasselige alle sammen. Og det har vi også sagt utallige gange indtil i dag. Og selvom jeg har sagt det, så er det ikke for at gøre folk bange. For viruset, den er jo nået frem til vores land, og derfor skal vi være beredte på, hvad det er for nogle retningslinjer, vi skal følge, og hvad WHO og Sundhedsvæsenet kommer med af anbefalinger. Det skal vi følge nøje med, ligesom Henrik han sagde, at de følger med i al den viden, der er om sygdommen her i andre lande, som vi så kan bruge til vores nytte. For eksempel sidste gang, Henrik blev spurgt, hvad med de andre passagerer, der har været i samme fly. Som han sagde, sådan rent videnskabeligt set, så har man ikke nogen dokumentation for, at smitten kan være sket i en fly. Og til for så sagde Hans Enoksen, at alle passagerer, der skulle med til Sønder Strømfjord, fik et nummer udstukt, og så hvor de kom ind i flyet, og så fandt vedkommende ud af, at en anden havde taget den nummer, han ellers har fået tildelt. Så det er ikke uden udtænkt indstillingen om, hvorfor man får sådan et nummer at stukke i hånden. Så derfor skal det følges nøje også, og derfor skal man også bruge, alle rejsende skal bruge den der sumut-blanket og udfylde den med destination og det hele. Og man skal være testet, inden man skal udrejse, og blive hjemme, hvis man er syg. Og blive hjemme, hvis du har symptomer, hvis du på sygdom. Og det med, at vi skal retestes igen, når vi på 5. dagen i hjemmekarantæne ved ankomst. Og først har fået dokumenteret, at man er negativ, så kan man komme ud af karantæne. Og hvis så frem den har været positiv, vil vi selvfølgelig også blive kontakten med, hvordan vi skal forholde os. Det er meget vigtigt at forstå de henstillinger. Ja, tak. Og i og med, at hvis ikke er andre spørgsmål, siger vi til borgerne, at det skridt, vi har været igennem indtil nu, og som det kan være, vi kan se det for at være lykkes for det retningslinje, vi har udstedt, således at smitten COVID-19 vi ikke har fået det her. Der er en i Ilulissat og en i Asiat, som nøje bliver fuldt med i. Og det næste er så genåbningen. Det hvis retningslinjer vil blive udstedt, og derfor kan vi på det kraftigste kun henstille til at følge retningslinjerne fra det offentlige, hvis det er rejst herind til landet og bliver retestet, være i hjemmekarantæne og følge nøje retningslinjerne. Og det med Jensine er ængstelig over det er, at når vi opholder os i forretningerne, så skal vi også holde afstand til andre. For
efter den 15. juni vil der komme en masse nye personer her til landet, og vi har ikke kendskab til, om det er ham, der står lige ved siden af os. God fortsat dag. Tak.